Mit navn er Søren Kastrup. Jeg kommer fra Københavns Kommune. Jeg er uddannet landskabsarkitekt fra Landbohøjskolen, hvor jeg kom ud i de meget tidlige 80'erne. Og så har jeg haft en karriere i entreprenørbranchen og som privat rådgiver, og siden 2000 har jeg så været hos Københavns Kommune i teknik- og miljøforvaltningen. Hvorfor har du valgt at deltage i jeres mentorprogram? Det har jeg gjort, fordi det har været vigtigt for mig, synes jeg, der hvor jeg nu har en lederstilling, og som har et meget højt fagligt indhold, og hvor det faglige spiller en utrolig stor rolle, også i den direkte ledelse af personalet. Så synes jeg, at det har været rigtig vigtigt for mig at komme ind og arbejde med noget, hvor det er det menneskelige, som er i centrum, og jeg tror faktisk, det giver mig rigtig meget. Det har det i hvert fald gjort indtil nu, og det har også har foreningen jo stillet op med en form for uddannelse eller inspiration til, hvordan man kunne gøre det her, når nu vi skal være mentor. Det har jeg været rigtig glad for. Jamen, jeg hedder Christel Hansen, og jeg er uddannet landskabsforvalter, og jeg arbejder i Høje-Taastrup Kommune i Driftby. Ja. Hvorfor har du tilmeldt dig mentorprogrammet? Det har jeg gjort, fordi jeg synes, det er utrolig vigtigt, at man udvikler sig, man flytter sig, og man ikke sidder fast det samme sted. Og man kan sige, at selvom jeg er helt grøn og kun har været uddannet et år, så bliver man meget hurtigt firkantet og følger de rutiner, der er på den arbejdsplads. Så jeg synes, det er vigtigt også at se, hvordan man gør tingene andre steder og få erfaring og udfordringer derfra.